jeg tror måske, jeg havde forventet, at de ville være i nogle store lukkede haller. Selvom der er noget, der ligner et kæledyr, så bliver det faktisk kun opret til, at vi skal slå dem ihjel. Fordommene om dansk minkavl er mange. Så for at få afkræftet disse fordomme, åbnede minkgårdene Tadergård og Nordgård Mink dørene op for alle interesserede. Vi har valgt at komme her i dag, fordi jeg synes, det er vigtigt at vise mine børn, hvordan man avler mink for eksempel til pels. Og fordi jeg synes, pelsavlerne har været igennem en umenneskelig hård tid. De fremmødte var enige om, at det negative billede, der til tider hersker i medierne, ikke gør sig gældende i virkeligheden. Dyrene er jo glade og nysgerrige, og der er jo også god luft omkring dem, og de kan følge godt med, ikke? Mange havde medbragt deres børn, så også de kunne få en større forståelse for minkavl. Det, jeg gerne ville vise børnene, det var, at minkene er jo et produkt, der skal bruges, at det ikke er et kæledyr, men derfor, selvom det er et produkt, så skal det jo behandles humant, og det synes jeg, vi så i dag. De små fik det også set, mærket og følt, hvad minkavl indebærer. Både det sure og det søde. Jeg synes, det var sjovt at se dem. Men det lugtede kære. Den positive feedback glæder minkavler Henrik Svendsen. Jeg synes, at det er en god anledning, som vi har, for at vise vores produktion frem for nogen, der er kritisk over for den, eller som bare er nysgerrig. Og jeg er glad for at vise min far frem, det er helt sikkert. Dagens gæster, de fik sig en god og lærerig oplevelse. Jeg vil helt klart anbefale til alle andre at gøre det her med deres børn, fordi alle børn får noget af det. Der er ikke et barn her i dag, stor som lille, som ikke har haft en fantastisk oplevelse.